Her er to forskellige øvelser, hvor fokus er retningsbestemte tæmninger. Som I kan se, laves der to ydersideberøringer, inden der sættes inderside aflevering af stedet til markeren. Husk at sideforskyde fra side til side. Fokuspunkter. Husk to ydersider, før I afleverer. Første berøring skal være retningsbestemt. Den bedste retningsbestemte tæmning er den, hvor I vægtforskyder kroppen hurtigst muligt. I kan altid udfordre hinanden ved at øge tempoet og øge farten i bolden. Læg mærke til her, hvordan første berøring flytter bolden hen i den retning, hvor man skal aflevere bolden fra. Læg derudover mærke til, hvordan vægtforskydningen foregår. Modtageren flytter sin krop hen i den retning, hvor bolden skal afleveres fra. Her er en variationsmulighed, hvor man benytter to indersideberøringer, før man afslutter med en yderside aflevering. Fokuspunkter. Her er det igen vigtigt, at første berøring er retningsbestemt. Samtidig husk også at vægtforskyde, således at man laver den mest effektive retningsbestemte tæmning. Husk også her at øge tempoet i afleveringen, hvis vi udfordrer hinanden. Her ses øvelsen i slow motion. Læg mærke til, hvordan den første berøring, når bolden modtages, flytter bolden og manden hen i den retning, hvor han skal aflevere bolden fra.